Min privilegerede mor kaldte mig for egoistisk og grådig, fordi jeg nægtede at betale for en middag på 20 mennesker på en dyr steak-restaurant. Så jeg kottede al min økonomiske hjælp til hende og tog alt tilbage, som jeg havde givet hende. Når jeg plejer at komme til byen, prøver jeg at møde alle mine gamle bekendte og tage ud og spise med dem. Grundet den store forskel på vores økonomi, plejer jeg for det meste at betale for min familie. Nogle gange flotter jeg mig og inviterer dem ud på en rigtig dyr restaurant, men normalt er det bare en almindelig restaurant. De får lov til at betale en gang imellem, når det er et hurtigt og billigt måltid, så de ikke får dårlig samvittighed. Jeg har intet problem med dette og elsker at hjælpe min familie. Jeg har betalt for familierejser og har købt dem biler, så jeg føler, at jeg selv er super givende over for dem. Jeg skulle tilbage til min hjemby for at fejre jul, men jeg kunne ikke blive så mange dage denne gang. Min mor sagde, at alle rigtig gerne ville se mig og planlagde spisning. Efter jeg landede, fik jeg en sms fra min mor, som var tikket ind et par timer tidligere om, at vi skulle spise på en dyr steak-restaurant. Jeg ankommer til restauranten og ser, at de holder en kæmpe fest. Min mor, papfar, bedstemor, fætre og kusiner og naboer er der. Helt landsbyen. Altså virkelig. Normalt er vores familiemiddag på maks 6 mennesker. Jeg har ikke en særlig stor familie, og det er kun få, jeg er tæt med. Her var der næsten 20 mennesker. Jeg tænkte ikke videre over det og bestilte, hvad jeg skulle spise. Så tilbød min bedstemors nabo at skåle for mig, som et tak for, at jeg har inviteret dem alle til middag. Jeg kiggede på min mor, som var blevet rød som en tomat i ansigtet. Forretterne kom ud i præcis dette moment. Jeg sagde straks, jeg betaler ikke for middagen, og kiggede hurtigt rundt. Alle havde bestilt drinks, de havde bestilt et ton af forretter, og alle havde bestilt steak. En steak på denne restaurant koster omkring 2100 per person. Det vil sige, at dette ville koste mig langt over 42.000. Jeg rejste mig, smed 500 kroner på bordet og gik. Min telefon eksploderede med opkald. Jeg slukkede den og gik i seng. Jeg fløj hjem dagen efter uden at sige farvel. Jeg ved, jeg ikke taklede det ordentligt, men jeg følte mig brugt. Jeg sagde også til min mor, at jeg ville stoppe med at sende hende lommepenge hver måned fremadrettet. Hun har tækket og bedt mig om at ringe. Jeg endte med at ringe tilbage til hende. Jeg undskyldte for at storme ud, og gik ud fra, at hun også ville undskylde, så vi kunne komme videre. Det skete ikke. Hun kaldte mig for egoistisk, grådig, respektløs og ond. Jeg spurgte hende ind til, hvordan de kunne kalde mig grådig og egoistisk efter alt, hvad jeg har gjort for alle. Hun sagde, at jeg ikke havde gjort særlig meget, og sagtens skulle have gjort mere. For at gøre det helt klart, så har jeg købt 2 biler til hende, renoveret hendes badeværelse, betalt for, at de kunne få skiftet taget, og betalt for 6 familieferier. Det er bare, hvad jeg husker på stående fod. Jeg blev så sur, at jeg svarede hende, at ingen kommer til at få nogen hjælp fra mig af, indtil da de begynder at sætte pris på det. Jeg ringede og afmeldte internetabonnementet, som jeg betaler for, ændrede kodeord på alle mine streamingtjenester. Jeg fjernede deres biler fra min forsikring samt alle andre afgifter, jeg plejer at betale for dem. Jeg lukkede også det kreditkort, jeg havde givet hende til fri brug. Streamingtjenester er det værste, når nogen der skifter kort. Den er virkelig grov. Altså, den rammer lige der, hvor det går ondt. Men altså, det er jo lidt svært at sætte sig. Jeg har gjort det samme. Ja, det havde du. Ja. Fordi jeg har det sådan, nu kunne vores mødre aldrig nogensinde drømme om at være sådan. Altså, de sætter jo pris på det mindste, vi gør. Men det er jo moren, der er grådig. Hun er jo rigtig grådig. Ja. Jeg tror faktisk også, jeg havde gjort det samme, hvis jeg var hende. Hvis jeg havde sådan en grov mor, fordi at jeg kunne slet ikke forestille mig min mor, eller din mor nu. Din mor, altså de kunne ikke finde på hvad. Nej, de kunne have. Altså... Og så dyr en middag som det der. Altså, det er lidt som om, de glemmer, at hun faktisk knokler for sine penge, og de ikke bare falder ned fra himlen. Men altså, får ikke noget videre omkring, hvordan hun tjener sine penge? Nej, okay. Det gør man ikke. Men uanset hvad, så knokler hun for sine penge. Ja, hun har jo gjort sig fortjent til det på den ene eller på den anden måde, kan man sige. Hvad synes I? Havde du mere på hjertet? Havde du? Nej. Okay.